Hvor går du hen efter nye perspektiver på livet? Hvad driver din nysgerrighed, og hvor driver den dig hen? Har du nogen steder, hvor du kan tale om de store ting? På filosofen.dk bliver du klogere på livet. Du finder viden om din samtid, og du lærer om filosoferne. Du kan finde flere hundrede podcast-episoder om livet og døden, skæbnen og tilfældighederne, det frie valg og meget, meget mere. Vi tilbyder også dannelsesrejser til dig, der vil endnu tættere på dig selv ved at forstå den verden, du lever i. Har du et barn, kan du også læse om vores filosofiske konfirmationsforløb, der forbereder de unge på overgangen til de voksnes række. Din arbejdsplads har også mulighed for at booke mig til et foredrag. På filosofen.dk kan du læse mere og kontakte os eller tilmelde dig til netop det, du ønsker.